Hej alle sammen og velkommen til. I dag skal vi vise, hvordan I laver en MSP-video. Det både hvordan man laver med billeder og hvordan man laver med videoer. Så ja, det her det er kun for Windows. Så ja, hvis du vil se med Apple eller iMovie, Apple, MacBook, hvad det nu er, så søg på en anden video. Først prøver vi at lave en med dem med billeder. Så kan du finde billedet her. Artbook her. Og jeg laver en ny. Så jeg har det, vi skal sætte ind i en video. Så finder jeg det, der hedder klippe. Så trykker på ny her. Så gør jeg sådan her. Og så gemmer jeg det billede. Nu gemmer vi det bare sådan. Gemmer vi det bare sådan. Så går man ind på et program på her. Så går man ind på det program, der hedder Pixlr. Der det kom. Editor. Og så opretter du et nyt billede og vælger, at den skal være gennemsigtig. Så finder du billedet. Her. Og det gør du så, hvor stort du vil have det på redigering. Så går vi ind på Google og finder det, vi vil have. Så er vi bare for eksempel den her. Det er klogt. Så på den der. Gennem vis og så. Grund. Så lukker jeg den ned. Og så tager jeg den her lille tryllestav her. Og trykker på de hvide ting. Og fjerner dem. Sådan der. Så går jeg op på lag. Åbner billedet sådan her. Og så finder jeg baggrund. Der. Og så gør jeg det. Så det er så stort. Som kan. Sådan der. Så trækker jeg billedet op her. Og så står der udenfor. Du kan godt se, at der er sådan noget ved nogen, men det lægger man ikke så meget mærke til. Så trykker jeg her. Trykker på skyggeeffekt. Så kommer der skyggeeffekt på. Så vælger jeg nogle andre effekter. For eksempel den her. Den der. Men jeg vil have skyggeeffekt her. Så skriver jeg, hvad jeg vil. Jeg skifter selvfølgelig farven, hvis det ikke kan være med sort. Og så gemmer jeg billedet. Sådan. Lukker jeg den ned. Så åbner jeg Movie Maker. Så sætter jeg det ind, og så er det sat ind.
prøver jeg lige sådan igen også selv finde andre videoer, hvor jeg kan downloade den, så jeg kan sige allerede på, for det gider jeg ikke til at vise. Okay. Videre til næste projekt. Næste projekt, der skal vi have lavet den her video. Ting. Så vi går ind her. Okay. Og så siger vi det fint. Så får jeg en her til at bevæge sig. Nu lægger jeg sådan set ret meget. Nu gjorde jeg det bare lige noget random der, ikke også? Så går jeg ind og Bandicam, som jeg har her. Det er i hvert fald det, jeg bruger. Hvis I kender et eller andet, der bedre, så skal du lige lave en kommentar. Og det tager lige 100 år, ikke? Ja, så trykker jeg på den her. Så er det den, hvor den skal være. Så går jeg ind på den her pil. Og spiller film. Så recorder jeg imens. Så går jeg ind på den her igen. Og det er min overførelse. Eller hvor det er. Dokumenter der. Okay. Tager den nederste video. Så det er sådan noget. Så kan man så også sætte effekter på. For eksempel sådan her. Det kunne også være sådan her. Det prøver jeg lige at finde en video med forskellige ting, man kan gøre. Jeg har jo så fundet et video, hvor det er, at jeg var i gang med den der Hate You, I Love You. Og jeg synes bare lige, at jeg skal se slutningen af den. Nej, okay. Ja. Så er den bare derfra. Så kan man jo se, på den måde skal det jo blive en god video lige meget. På det man gør, der skal bare være effekter på. Jeg håber, I lå den her lille film. Nu er jeg sød, og så viser jeg lige, hvordan det er, man downloader musikken. Men på YouTube finder jeg den sang. Så var det The Raw Call, så kopierer jeg linkadressen. Gå på youtube-mp3.org og sætter linket ind. Downloader. Hvis din computer så er lige så irriterende som mig, så går vi ind her på tilføj musik. Tilføj musik. Gå på den her. Så den her. Så det ind sådan der. Sådan lidt. Jeg håber, jeg når den her lille. Okay, der var den så lige lidt. Men jeg håber, jeg nåede den her lille tutorial på, hvordan man laver en video med spil. Jeg håber, at meget gerne vil give den her video like, thumbs up, thumbs down måske. Det er helt op til jer. Hej hej.